Mighty Bulls spiller nummer 16. Hvem er du? Jonas Sass, 16 år, yngste mand på holdet. Ja, første år, så det er jo en oplevelse. Det er lidt af en tillid at få af en træner at komme på holdet i sådan nogle alder. Jamen, det er jo super fedt, altså. Jeg synes, det er fedt at få chancen, og jeg har også tænkt mig at gøre det så godt, jeg kan. Og hver skift brænder for det. Hvor mange gange har du spillet i den flygtende sæson her? Jeg har spillet alle kampene på nær den sidste. Der havde jeg fået en mindre karantæne for svinestakling. Hvad er det? Ja, det var en lille hjerneblødning, så det... Nå, ja. Ja, hvor lang tid har du spillet hockey egentlig? Jeg startede vel som 5-årig, tror jeg. 4-5-årig. I Rødovre? Ja, for både min mor og far har spillet, så det har jo ligget i familien. Mm. Ja, man siger om det, at du er et af de unge talenter fra Rødovres Hockeyfabrik. Er det årgang, hvad er det, 92? 93. 93, vi snakker med, ikke? Og hvis man spørger andre, så siger man, jamen du bliver en stor en. Du skal bare have noget mere fart og erfaring, så vil du få en ret stor fremtid. Hvad siger du sådan noget? Jeg ved ikke, hvad andre synes. Altså, jeg er godt tilfreds, hvor jeg er nu, men det er da klart, at jo mere spilletid du får, du vil have mere hele tiden jo. Så når jeg har fået de her kampe her, så er det klart, at jeg vil spille hele tiden. Og det er da klart, at jeg vil blive bedre og komme til udlandet og spille. Det er da altid fedt. Men jeg tager det, som det kommer. Hvad er din rolle på holdet i øjeblikket? Det er at give de gode spillere luft, altså vores stjernespillere, hvis man kan sige sådan. Mm. Og så gør det så godt, jeg kan, og skabe chancer og få pukket ned i deres ende håb på at få en face-off. Mm. Hvornår bliver du selv en af stjernespillerne? Ja, det må tiden jo vise. Jeg håber da på, at det kan være næste år allerede jo. Ja. Så. Hvordan gør man for at blive en stjernespiller? Du scorer vel mål og bliver en publikums yndlingsspiller. Mm. Jeg ved det. Det er jeg ikke ellers, hvordan jeg kan forklare. Hvordan lærer man det? Er det træneren, der fortæller, hvordan skal man gøre, eller samler man inspiration rundt omkring? Hvordan gør man det? Jeg har været så heldig, at jeg har jo gode spillere at kigge på, som Lasse, Schmidt og Morten. Og jeg lærer utrolig meget af dem til træninger, og selvfølgelig også i kampe. Men Magnus har jo også en stor rolle for at lære mig ting, og det er jeg glad for, at de kan. Er det ikke et stort ansvar at tage på sig, når man som kun 16 år skal gå ind og spille med de store stjerner? Hvordan har du det med det, Ivert? Ja, det må da næsten være sundt at få ansvar, så det er jeg glad for. Jeg synes, det er fedt. Jeg synes, det er super fedt. Hvis du nu ikke spiller hockey en dag, hvad laver du så? Hvad kan du få sådan en dag til at gå med? Altså, lige nu arbejder jeg der ingen noget. Jeg har fået utrolig meget støtte fra familien for at kunne koncentrere mig om det her nu. Men det er da klart, at det bliver hårdt i længden ikke at lave noget andet. Så jeg har tænkt mig at starte op på noget her så hurtigt som muligt. Hvad vil du gerne lave? Jeg har altid gerne vil være lidt håndværker og elektriker, så det håber jeg da på. Ja? Hvis ikke pædagog, for jeg ved det ikke. Må se, hvad der kommer. Jamen, du spås jo en forholdsvis stor fremtid inden for sporten her. Hvor stort kan det blive? Det kan vel blive stort, det kan også blive ikke til noget. Det er jo overhængen. Hvorfor skulle det ikke blive til noget? Så kommer der en langtidsskade, så kunne du være heldig. Du kan være heldig, hvis træneren bare ikke synes om dig, og så kommer du ikke på. Altså, sådan er det jo. Men det går godt indtil videre, så må se, hvad der sker. Hvis vi sådan skal snakke yderligere omkring sådan noget som landshold. Er det noget, der kunne være din ambition? Det er altid en ambition, og det er altid en forhåbning, du har, men altså, Hvad er det, der gør det så specielt at spille på landsholdet? Jeg tror da bare, at det er et ekstra skulderklap. Lige for at vise, at man har gjort det godt, og så får du at vide, at du er blevet udtaget hertil. Så ja, det tror jeg mest det. Hvor tit er du inde i kampene, i øvrigt? Er du inde i alle skift? Nej, altså, vi har haft nogle skader nu, så jeg har fået rigtig meget spilletid nu. Men nu har vi fået skader tilbage, og vi er fire kæder. Og jeg håber da på, at vi ruller på med fire kæder, så vidt muligt. Men altså, powerplay og undertal, det ved jeg godt, det kommer vi ikke ind i som unge spillere. Men selvfølgelig får jeg spilletid, så er jeg jo tilfreds. Er det tilfredsstillende, at man ikke kommer ind i alle spilsituationer? Det er altså undret mig lidt, hvis man er sådan en arbejdshest på holdet, at man så bliver taget fra på de der lidt mere tændte situationer? Man kan sige, at der er vel nogen, der er bedre til at håndtere forskellige situationer. Jamen, ellers så får man jo ikke rutine i det. Nej, selvfølgelig, men
det får du på træning. Mm. Og så når du kommer længere i sæsonen, kan det være, at du, hvis du får en 5-0 i en kamp, og så tænker han, så kan vi så godt bare prøve nu, hvor vi er sikret. Og så får du rutine derfra. Jonas, tak for det. Selvfølgelig.